Den 20. februar er der premiere på Den Grønne Elevator i Glassalen. Køb billet til årets sjoveste lystspil med Bodil Jørgensen, Tom Kenter og mange flere. Og instruktøren, det er mig. Og jeg lover jer, det bliver så sjovt, så du får ondt i maven af grin. Skynd dig at købe billet til Den Grønne Elevator